Og man skal lede alle steder. Man skal lede i skuffer og i skabe og i legetøj. Det kan være, at vi tænder noget lys, at det bliver, så I bedre kan finde. Deri? Nej. Nej. Man skal kigge i alle tingene. Man skal kigge i tasker og kigge ned i kasserne og... Dukkehuset måske. Det Er det inde i teltet? Nej, prøv at kigge i kasserne. Prøv at løfte tingene lidt. Jeg skal kigge rigtig godt efter. Hvad med tingene nede i kassen? Ja. Så måske et pose. Ellers kan du kigge over i den lille taske, eller kigge i køkkenet, eller... Hvad er det for en lille taske? Ja, lige foran den. Kufferten? Ja. Den store kuffert. Prøv at kigge i den store kuffert. Så vil vi vende i køkkenet. Måske er den inde i dit liv, ja. Så var den ikke. Nej. Ikke noget påske. Kan det være, at den har lagt det i ovnen? Et påskeæg. Var der ikke flere? Ja, ikke til her. Han sagde, han lagde 2. Ham påskeharen. Så et eller andet sted har han gemt et til æg.